Nå, men du skal da alligevel have et hjerte for at overhovedet gik i gang med den. Det får vi her. Så, tusind Pernille. Tak, det var en fornøjelse. Det var godt. Du må hilse din søster. Det kan du få. Som jeg jo husker fuldstændig tydeligt. Fuldstændig tydeligt, ja.